Ej, men jeg derude. I dag vil jeg gerne fortælle lidt omkring video. Og øh, når vi snakker video, så øh, er Sony jo øh, et rigtig godt valg. Hvorfor? Jo, fordi at øh, når vi ser på hele ekosystemet til video, så har Sony alt øh, tilbehør til video. Vi har jo både kamera, vi har objektiver, vi har mikrofoner, og øh, vi har lys osv. osv. Men også på, i, i den professionelle videoverden, der er Sony kæmpe store. En af de ting, som jeg gerne vil fortælle om i dag, det er mikrofoner, det er lyd, fordi god lyd er jo en kæmpe, kæmpe del af en god video, en god fortælling, og lyd er jo meget, meget vigtigt, når vi snakker video. Og her vil jeg gerne præsentere nogle af de her kompakte lydmoduler, som Sony tilbyder her. Vi har XLR, vi har zoom-mikrofoner, og vi har Bluetooth-mikrofoner. En af de største fordele ved Sony's lydmoduler, når vi ser på udvalget her, det er jo, at de går direkte på skoen, øh, direkte på Sony's hot shoe, som er en speciel hot shoe, hvor der er elektronik. Det vil at de her mikrofoner, de har også indbygget elektronik, som kan snakke sammen med kameraet. Og den kæmpe fordel ved det, det er, at for det første, så optager vi digitalt 100%. Der er ikke nogen analog til digital konvertering, så vi får øh, ren digital lyd på vores optagelse. Nummer to ting, det er, at de får phantom power. Det vil sige, at alle de her mikrofoner, vi har på bordet her, de skal slet ikke bruge øh, egen strøm, egen batteri. De får simpelthen strøm direkte fra kameraet. Lad mig lige prøve at præsentere jer øh, de her forskellige mikrofoner, vi har på bordet. Øh, hvad der måske passer til øh, jeres behov. Vi starter med øh, XLR-boksen her, XLR-K3M. Og dem med jer, som er inde i video, ved jo, at XLR-mikrofon er noget af det vigtigste. Det er et meget professionelt produkt, fordi... Vi har en mikrofon, som øh, sidder rigtig fast, som er låst, så man kan ikke bare komme til at tage den ud. Og øh, med sådan en XLR-boks så har vi masser af mulighed for at styre lyden. Og med den her XLR-boks og med Sonys kamera, så har man altså mulighed for at øh, lave firekanalslyd. Virkelig er, er meget, meget vigtigt for rigtig mange øh, videografer derude. Så XLR-boksen her øh, findes øh, og sættes direkte på øh, hot øh, til Sonys kamera. Det næste, vi har med at gøre her, det er sådan en lille fætter her, sådan en meget lille kompakt, som I kan se. Den hedder ecmb 1 og det er et lille fix mikrofon for dem af jer, som er på farten og skal lave noget vlogging osv., og, så videre, øh, og dokumentar eller interviews. Så er det en, en mikrofon, som er utrolig alsidig, fordi at, øh, den både kan sprede sig, øh, lydmæssigt kan den sprede sig 45 øh, grader, og så kan den så indsnævres ind til øh, 90 grader. Så det vil sige at det er en mikrofon som både kan optage bredt, men kan også os øh, til et en snæver publikum. Øh, Super fin lille mikrofon som man kan se her. Den tredje mikrofon vi ser her, den hedder ECM 1 og det er en klassisk øh, zoom mikrofon eller retningsbestemt mikrofon, øh, som I kan se, god lyd, sættes direkte på, øh, monteres på hot og har 100% digital lyd, øh, og klassisk øh, øh, shotgun mikrofon som vi kalder det. Til dem af jer, som øh, gerne vil køre trådløs, så har vi også en trådløs øh, Bluetooth-mikrofonsæt, øh, som man sætter simpelthen bare øh, senderen, modtageren direkte på kameraets øh, sko. Og ved siden af så har vi altså en lille mikrofon her, som man klipper på sin skjorte. Øh, så kan man optage øh, op lyd, lydløst, uden at der er kabler i vejen. Hvis man gerne vil have mere øh, præcis lyd eller mere øh, lyd nært på nært hold. Så fås den her også med tilbehør med sådan en øh, lavier mikrofon så man simpelthen bare sætter øh, den til. Øh, den her enhed der, jamen så kan man klippe den her øh, lavier mikrofon øh, på en skjorte, så får man simpelthen lyden øh, rigtig tæt på, og man får en naturtro øh, -øh, lydoptagelse. Så det var så set de her mikrofontyper, vi har fra Sony, hvor de går direkte på, snakker 100% digitalt, når man optager video, så får man 100% digital øh, lyd. Og sidst men ikke mindst, så får de strøm direkte fra kamera, så man skal ikke ud og købe nye batterier til de her mikrofoner. Håber det er noget, at håber det lyder godt med de her mikrofoner. Og skulle det være, at I i at vide mere omkring Sony's mikrofoner til Sony's kamera, så kom endelig ind til Gørger og snak med eksperterne. De kan give jer nogle rigtig gode råd. Indtil da, have det godt. Vi ses.